Og så. Og godmorgen og velkommen. Klokken 12.08. Klokken er kvart over 8 næsten, lørdag. 18. juli. Jeg har været vågen for tæt tid lidt mere. 20 minutters tid. Jeg har fået vand i hovedet, og nu starter jeg en ny dag. Jeg har to store farming simulator videoer, som ikke rigtig vil, jeg vil godt uploade dem, og de kan også godt blive behandlet indtil 95%. Så står den bare 95%, der har den stået 20 timer. Nu er online. Jeg prøver lige en sidste gang, og så må jeg bare optage noget andet noget. Ikke af samme farming simulator, som jeg optage fra en nyt map. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke vil online. Det er som om, at de vil godt uploade, og de kan også godt blive behandlet, men de kommer så ikke fra 95% til 100%. Jeg ved ikke, hvad der er galt, så det er heller ikke super vigtigt. Det er så bare noget andet noget, så. Det er bare irriterende, nu har jeg brugt 2 dage på det. Men jeg er så bare vågen her nu lørdag. Jeg fik sovet nogle timer i nat. Hvorfor sov jeg kun 8-4 timer? Det skal jeg ikke. Jeg skal ikke sidde og spille om natten. Halve nat eller sådan noget til 3-4-7 om morgenen. Det skal jeg ikke. Jeg skal sove om natten, og så har jeg hele dagen nu. Jeg kan jo spille fra klokken 9 morgen til 12 aften nu, hvis jeg gider. 12 timer. Så skal jeg altså ikke sidde og spille hele natten, når jeg får min natsøvn. Yes, skål. Det var godt nok meget bouillonsuppe, jeg fik i går. Så jeg laver ikke noget i dag. Noget som helst. Jeg vil se noget YouTube nu. Det er jeg nødt til at gøre, fordi jeg kan ikke begynde at spille oveni. Jeg vil uploade de der en af de filer, jeg kan få, jeg kan ikke få offentligt. Så det er ikke noget, jeg begynder at spille Farming Simulator oveni også. Og optager en ny video også nede på det på samme drev, hvor det uploader, så det er måske derfor, der sker et eller andet mærkeligt. Så det gør jeg ikke nu, så jeg vil bare prøve at se Netflix hele dagen, og nej, YouTube og Netflix. Så når jeg uploader, så må jeg prøve at se, hvad der sker, så må jeg simpelthen bare glemme, så må jeg komme videre, så jeg skal ikke stoppe alt min spilleri, fordi der er to store videoer, men det er altså 11 timers gameplay, jeg har der. Som ikke vil uploade. Yes. Men der sker ikke noget. Jeg har jo ikke nogen penge og sådan ting. Men jeg har betalt, hvad jeg skal i min regning. Husleje og lån og det der. Der er rigtig flot vejr ude for. Jeg skal have skrevet mit budget for august. Det skal jeg, men det er så minus det samme. Men så er det minus forsikringer lidt over 1300. Så ved jeg ikke, om jeg har lige betalt bredbånd, så det kommer heller ikke. Det kan være, der kommer en elregning. Så hvis jeg har 1500 tilbage eller sådan noget, så har jeg også penge til, hvis der kommer en elregning til 800 kroner, så har jeg også penge til det. Så, men det er det, jeg kan ikke blive ved med, at jeg har startet med 40 kroner, nu kan jeg ikke blive ved med, at jeg har 8.000 kroner tilbage. Jeg skal altså også købe mad og sådan noget til. Jeg er også ved at løbe tør for min fryser og sådan ting. Hvordan gider jeg lige vågne nu? Nu gider jeg væk mere. Nu vil jeg bare komme i gang med det. Giv en god dag også.